Altså, hvis du skal ud og køre tog, ikke? Skal du gøre det der mellem 11 og 1. Fordi der er de sgu til pause. Altså de der forbandede kommunistsvin, som skal tjekke din billet, så du kan købe en billet, ikke? En billet, altså, den er sgu skidt dyr, ikke? Især når du får kontanthjælp og fast nu. Hvis du regner det ud i et bajer, ikke? I kraft der er det helt kast bare herfra og så ind til byen. Altså en togtur til byen, ikke? Så 7 minutter. Og kaste bajer. Det var i hvert fald et par timer, ikke? Altså med mindre dølle nede på grillen er det med, ikke? Det kan da godt være, at det ikke tager så lang tid. Men stadigvæk, det tager altså ikke 7 minutter. Altså godt nok kan Stølle ikke kan satme drikke bajer, ikke? Men slet ikke så mange. Det er slet ikke så mange øller.